Min kopsfører. Min kopsfører mod hans wax. Ja. Og jeg har lavet 4 likes. Så det er rigtig fedt. 4 abonnenter. Tak for det. Ja, 56 abonnenter. Så Christian, der er stadig en lang vej at gå. Ja. Vi går lige ud til bilen, og så... Og vi skal over til minigolf. Og det vi skal over til minigolf. Det er over i... Hvor er det henne? Hvor er det henne? Mor, hvor er det overhovedet, vi skal hen? Kerteminde. Kerteminde. Vi skal over til Kerteminde, og så skal vi spille minigolf. Så det bliver rigtig med min mormor. Så og så vil jeg lige få 4 abonnenter. Det er rigtig fedt. Mm-hmm. Så er vi kommet ind i bilen. Okay, og nu er vi inde i bilen, og god musik! Jeg er der stadig ikke opdaget noget. Det er 24. Så jeg tror altså ikke, jeg opdaget. Hva? Jeg tror sgu da ikke en time, mand. Det tager en halv time. Vi ses, når der vi skal lige ud og hente mormor, når vi lige har hentet hende, så optager jeg lige igen, så vi ses. Nej, det skal vi ikke. Vi er fedt på, om man kan gå, altså. Sådan det. Wow, det gik stærkt, det der. Noget godt i nærheden. Der er en gaslig tænsekugle, en mjauf og en metapod. Der er en ibi. Metapod. Hvor? Der er en ibi. Der er en ibi. 14. Hvor meget XP har jeg til sammen? 91.870 XP. Og jeg er level 14. I kan faktisk også lige se en, jeg fik. Prøv at se, det er, jeg fik en 560 Fero Focus. Det er da rigtig dårligt til at fokus. Og så har jeg, og så fik jeg den her Slowpoke 425. Hvorfor kan den der fokus? Jeg prøver lige igen. Det bruger den sådan der. Fokuset. Og ja. Vi har også en 407 Oddish. Nej, ikke 407, hvad tænker jeg? Så har jeg endelig fået en seal. Den fik jeg, hvad er det for noget? Og det er bare en besked. Der var en besked. Jeg tror lige, det var en Pokémon. Nu gas lige tættest på at blive mig klar. Kan man også få en Pokémon? Jeg har en Slowpoke, og jeg har en Drowsy. Så har jeg en Water, så. Og så har jeg en Pidgey, så har jeg et Metamite. Og så har jeg noget som jeg aldrig har set før. Det er en Electrobus. Yeah. Den fik jeg ikke. Den der Electrobus. Det var ikke så. Det var ikke så godt. Men det er faktisk en udsigt. Yeah. Oh, shit! Se lige hvad jeg fik! Det er bare gym. Så vi har lige fundet en Predator. 207. Oh my god! Oh my god! Han har fået en tjekkelig puff. Okay, jeg vil lige se om den er der ved mig. Ja, det er den! Nej, den gik! En Magnemite i stedet, okay. Den er ok. 257. Damn, okay, jeg er nødt til at gøre det på en anden måde. Sådan. Så jeg... Kom nu. Fik du den? Fik du den? Jeg fik en ny Pokémon. Jeg har den også. Yes, jeg fik Magnemite. Men jeg fik Magnemite. Den er så meget der. Jeg kan snart... Der var 3 Pokémon'er der. Der var en... Det er rigtig fedt. Der var en Jigglypuff og... Jeg har aldrig nogensinde set før. Der var en Jigglypuff og en Magnemite og en Pidgey, tror jeg. Det var rigtig fedt. Det var fedt. Der var 254 eller sådan noget. Okay. Oh yeah! Jeg optager derovre, når vi lige har hentet min mormor. Så vi ses. Og subscribe. Nej, så skal jeg da hjælpe dig. Det er godt, Sjælland.
Ja, vi har faktisk en swag. Kæft, den er god. Oh my god. Det er swag. Jeg begynder at gå til bånd. Okay, så er vi herovre. Fiskede. Har jeg sagt til ham? Vi er herovre nu. Ja, ved du hvad? Sådan der, skal det igen. Skal du bare lægge den på YouTube nu? Til YouTube. Fordi den anden aften, der er en kontro. Okay, så vi går og spiller noget mini lige nu, og måske bedre. Jeg ved det ikke, måske. Kan skal lave en Pokemon Go-video eller en vlog? Jo, for dem har vi jo sat til side. Okay. Han kommer ind til side. Hvem vinder i minigolf? Jo, måske jeg. Hvem vinder i minigolf? Det gør jeg. Okay. Okay, så nu skal vi over og bade. Vi skal bare lige over og bade. Ikke lige nu. Men krænerne skal lige over tisse, og far, de skal over tisse. Ja, de der to mongoler derovre. Altså, hvad fuck laver de? De smidte lige noget, noget softice-papir på min telefon. Tak. Tak, lorte forældre. Nu skal vi over til stranden. Vi kommer ikke til at spise nogle sex. Hvor vil I bade henne? Det er altså sommerferie, så kan godt spise. Dernede ved den der... Minigolf. Dernede ved den der... ja, minigolf. Lidt længere væk end minigolf. Dernede ved de der gule mål der. Men vi holder. Lidt længere væk. Ses, når vi er der. Kan man bade længere ud eller parkere længere ud, mor? Det er altså lidt nemt, tror jeg. Hvad fuck? En ben med skelet. Sej, katter. Så han ligner skelet. Okay, så har vi alligevel nede på stranden her. Og ja, det var fucking sjovt. Hvad er det der? Kæft, det er en stor iPhone, du har. Ja, det er det. Ej. Nå, tak fordi du er med. Skal like og subscribe, og så ses vi. Bye! Så I kan se, at et æg, det udklikker lige nu. Lad os lige se, hvad vi får. Hvad så vi? En poliwag. 221. Det er ikke så skønt. Det er også ved at udklik. Ja, hans æg, det er også ved at udklik. Hans, det mangler kun 400 meter. Og vi skulle faktisk have spist for 21 minutter siden, men vi gik lige en stor omvæng, så jeg klikker Christians 2 km x. Hvad får han? En ratatør. What the fuck? En 75 ratatør. Jeg har fundet det nu. Bye.